Halløjse alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit herinde fra Prison, min Prison-serie inde på Freakaville. EP'en den står som altid nede i beskrivelsen, og ja, det er episode 8, tror jeg. Jeg tror, vi er episode 8. Og lige nu så står vi ved min celle. I kan måske se en lille forandring. Og det er ved min dør. Hvis I ikke har lagt mærke til den endnu, så lægger jeg nok mærke til det nu, hvor jeg siger det. Fordi jeg har skiftet mine ovne ud med de her smooth sandstone. Og det er for at give det et lidt mere lidt mere cool look. Det tænker jeg. Plus at jeg har jo mit kisterum nedenunder. Så jeg tænkte, at hvorfor ikke flytte ovnene med derned. Og jeg kigger på det lige om lidt. Jeg skal bare lige se, om der er noget her. Jeg vil godt lige tage den her. Ja, sådan der. Super, så smider vi det der derind. Og skal vi så lige få kigget på det? Er I klar? Tada! Okay, det ser måske lidt dumt ud fra den her synsvinkel. Men hvis man går længere ind, så kan I se, vi har stadigvæk vores kister her med vores pickaxes. De er begge to fyldt op. Og så har vi egentlig bare leaves ovenpå her. Så har vi vores skraldespand. Vi har fire ovne, som der er lidt kul inde i. Det kunne være, vi skulle over og køre noget med mere. Den nederste kiste her har jeg ikke noget i. Heroppe der har jeg diamonds. Jeg har værdigenstande som iron ingots og lapis og iron ores og spande og mærkelige ting, som jeg ikke ved, hvordan jeg har fået. Blandt andet cooked pork chop og kylling, som der ikke er kogt, eller som er ikke er stegt, eller hvad man kan sige. Rå kylling. Og så har jeg noget potash diorite. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har det. Er det ikke noget, man kan få over fra startermin? Nej, det kunne I se, er det ikke? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg har fået det. Det ligger i hvert fald her i. Det er alle mulige mærkelige ting, jeg har her. Det er også meningen, det skal gå herned, men jeg har ikke så mange af dem. Så der er ikke rigtig så meget. Men der er i hvert fald også masser af plads til det. Så herover der har jeg min mad. Så I kan se, der er masser af chicken. Der er også en, der er renamed til. Det er den, der jeg er named til cooked chicken. Hvilket jeg ikke havde levels nok til at ændre tilbage. Men det er jo fint nok, den hedder det. Vi kan vel altid bare spise den. Så har vi masser af melon, og vi har også nogle melon seeds. Så ja, så har vi herovre, der har vi læder til at lave armor og så videre. Hernede, der har vi armor plus det, jeg har på her. Så vi har faktisk ikke så meget tilbage, men det er jo fint nok. Det er ikke fordi, jeg løber rundt og dør så tit igen. Heroppe der skal der ligge svær, men jeg har ikke så mange, og det er ikke så godt, vi lægger dem, fordi jeg ved jo aldrig, hvornår der kommer rensagning. Så yes, der ligger ikke noget deroppe, men det er i hvert fald til våben. Hernede, der har jeg alt mit brød, det her, hvor jeg gemmer det hele, så vi kan lige hurtigt lave det her om til brød. Bum, så gemmer jeg nemlig mit brød hernede, indtil klokken er mange om natten, og så kan jeg løbe over og sælge det. Det er nemlig dødsmart, så jeg ikke mister det hele. Heroppe har jeg min shovel, og jeg har nogle iron axes, som faktisk er ulovlige. Så har jeg nogle shears og nogle torches. Det er sådan tools, som ikke er pickaxes. Og herover har jeg træ, og heroppe har jeg sten plus sandstone osv. Og det her, det kender I, det er min donations. Jeg mangler to leaves. Dammit, vi skal over have nogle leaves. Der skal vi bruge den der. Okay, så jeg tænker, vi løber over og harvester nogle leaves. I tænker måske, hvorfor går jeg rundt med en stack seeds på mig? Det kan jeg godt svare på. Det er fordi, at jeg har oplevet rigtig, rigtig mange gange, at der har været rensagning. Og ja, det er lidt nederen, når man så har tre stacks brød, og der så kommer rensagning. Selvfølgelig, men hvad der er endnu mere nederen er, at når man ikke har flere seeds efter en rensagning, og man så skal overbruge sine penge på flere seeds, og det tager 100 år om at få nok seeds til at kunne følge hele ens mark ud. Selvfølgelig så er det super dejligt, når folk donerer seeds til mig. Det er virkelig dejligt efter en rensagning, at folk lige løber over og smider en stack i. Det betyder rigtig, rigtig meget, og det hjælper mig rigtig meget, så det er super dejligt, hvis I gad at gøre det. Men nu er jeg ved at vende mig til, at jeg skal løbe rundt med en stack seeds hver gang jeg logger ud, fordi at når jeg så logger ind igen, og der har været rensagning, så har jeg lige en stack seeds på hånden stadigvæk. Så jeg har altid lige en stack seeds, og den skal jeg altid løbe rundt med, når jeg ikke er ude i slagmarken. Men der skal vi altså ud nu. Ohøj. Oj, der er en, der er sur her. Oj, så. For søren da. Oj, han havde en spand. Lol. Den må vi lige lægge ned. Okay, jeg mødte ham ellers i spawn, og han virkede ret flink. Så yes.
Vi skriver lige, nej, vi må ikke skrive GG, det er bare spam, så det skal vi ikke gøre. Vi smider lige hurtigt det her i her, ikke den der. Den der kan vi smide i, og så en spand smider vi lige derind. Nu har vi da også masser af spande efterhånden. Nå, men det vi rigtig skulle, det var, at vi skulle løbe over og... kommer han nu igen? Ja, han er derude igen. Den lille spire vip. Okay, han løber lidt væk. Lol. Ses. Yes, yes. Jeg tror, vi slipper fra ham. Men ja, der er også en vagtbot lige her, så vi kan lige hurtigt løbe op til den. Og så følge med den. Ja, der står en med iron svær deroppe. Og iron armor også alt muligt. Se, hvis vi nu slår os, så kan vi være så kan vi måske være heldige at få deres armor. Ja, nej, hvad? Hvorfor løber den ikke efter? Nå, der sker ikke så meget, du. Okay, okay, vi løber bare. De kommer vel ikke efter os. Det når de ikke rigtigt, tror jeg. Nope. De var lidt langsomme til det. Men der er nogen, der slår herovre. Er det for real, det her? Halløj. Er det sådan en real prison fight, vi er i gang i her? Eller hvad så? Oj, han har nogle blaze rods, som vi godt vil. Oj! Oj, får vi den? Yes, vi fik den! Lol, nice! Tak, tak! Så fik vi din blaze rod. Blaze rod. Vi fik en blaze rod. Jeg kan ikke snakke. Okay, nej, jeg dropper det. Men vi fik sådan en her tingeling, som går under navnet Blaze Rod, som vi kan sælge til ham her, Bob Marley her. Så hvis vi højreklikker, så står der hernede i chatten: mange tak for det, fordi en cigaretter skal nok lade være med at sladre til direktøren. Det er nice. Jeg ved ikke, hvor mange jeg mangler, men han kan lige få sådan en der, fordi den bruger vi ikke rigtig. Værsgo. og jeg ved ikke, har Bob Marley altid haft det her? Nej, han plejer at have det andet skin. Oj, den må han, den vil han ikke have. Nå, det er faktisk rigtig tavligt. Det synes jeg. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig uhøfligt at smide min fine gave væk, som jeg har brugt så lang tid på at skaffe, og så smider den bare væk og løber væk fra den. Det er faktisk ikke særlig pænt gjort, synes jeg. Nu er jeg fornærmet. Ja, du må godt få sådan en her. Oj, oj, så får man lige en stak, eller, ja, en stak og stak, men tæt på. Og vi får den her tilbage. Ej, hvor er han sød. Og han stjæler bare vores gave. Ej, nej, nej. Nej, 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 var han ondt? Så tager han bare vores sapling. Hvad biler han så ind? Og tager vores sapling? Vi kan vel altid bare finde en ny en på et tidspunkt. Men nu må vi tilbage. Fordi at, ja. Øj, det har ham her, som nakkede os tidligere. Han følger efter os, tror jeg. Øj, og han iron gear. Øj, kylling. Ej, sikke nogle fine gaver, vi får, hva? Øj, og så får vi masser af saplings tilbage. Ej, hvor mange saplings er det? 3 saplings, wow. Det er da helt vildt. Folk går jo helt amok med de gaver herinde. Det er jo sindssygt, det de donerer, Kappa. Med alle de saplings, ej, hvor er de værdifulde. Øj, hvor pickaxes. Lige til skraldespand, desværre, fordi jeg har 2 double chest fyldt med det, desværre. Vi kunne måske også dele dem ud til folk. Bare ikke tilbage til ham her. Han virker lidt, hvad skal jeg bruge den til? Det må man jo ikke til. Ja, okay. Never mind. Den tog han. Well. Måden vi kan nå tilbage i. Måden vi kan nå tilbage i sikkerhed. Hvorfor fanden dør alle folk? Det skulle en mærkelig opførsel. Løb. Ja, han løber efter os, skal han, ikke? Jo. Han er ude på at nakke os. Vi skal bare skynde os væk fra ham. Og så kan det være, at vi lige kan nakke ham. Lige nede ved vores. Halløj. Og ja, der var lige nogen, der slog. Vi løber bare. Er afsted med os. Vi er spurtet derudaf. Og 100 Peter står nogen og holder vagt et eller andet sted. Der er 200 online. Og der er en, der spammer mig. Not good, not good. Okay, ingen der holder vagt med min celle. Det er lækkert. Det er ret tit, jeg oplever det. Men seeds, det tager vi lige på hotbaren igen. Weed, det kan vi godt lige beholde. Og ja, yeah, lad os løbe nedenunder og lige få fyldt det her sidste ud. Nu har det her klip også varet i rigtig lang tid. Der er dog også sket en del. Så det er jo hyggeligt nok. Vi smider lige det her ind. Øj, saplings. Nej, 14. 3 mere til samlingen. Wow, det er helt vildt. Nej, hvor er det sindssygt. Og så masser af pickaxe. Yes, de er virkelig brugbare. Det er så dejligt. Woohoo. Ej, jeg er lidt ked af, at jeg må smide dem væk. Men altså,
ærligt, jeg har ikke brug for dem. Sorry to say. Og jeg får alligevel aldrig brugt alle dem her, tro mig. Det tager så sindssygt lang tid, og jeg er ikke lige typen, der går rundt og miner hele tiden. Wait, der ligger faktisk to økser herinde. Den kan vi lige smide herind. Og så er jeg den type, der godt kan lide at have styr på mine ting. Så de der, de skal derover og ikke være der. Yes. Shears, vil jeg også lige derinde igen. Og så tror jeg, at vi er ved at være good to go. Yes. Ej, hvorfor fik vi ikke nogen tid til det der? Så ja. Men nu, som sagt, så har det her klip været ret lang tid. Jeg vil gerne også nå at lave noget andet i den her episode. Så jeg tænker, at vi lige får en masse af alt det her weed, og vi lige får lavet det om til brød. Og så i nat, klokken meget, meget sent, så smutter vi ned til Black Market. Og jeg tænker, vi tager det nye Black Market, fordi vi har jo været i det gamle rigtig, rigtig meget. Og der er kommet et nyt. Jeg ved ikke, om det er nyt. Jeg har bare aldrig været der før. Jeg kan faktisk, jeg ved det ikke, men jeg ved bare, at der er et andet Black Market. Og der synes jeg, vi skal prøve at tage hen. Jeg så det i Sakis video og Kovas video. Der var et andet. Øj, hvorfor er der ikke noget der? Ja, der var i hvert fald et andet Black Market, er jeg ret sikker på. Så der skal vi prøve at tage over. Det så ret spændende ud. Så det får vi lige prøvet at gøre. Eller prøvet at gjort, hedder det vel. Til i næste klip. Så vi ses lige om lidt. Jeg er nu logget ind lidt senere på aften. Meget senere på aften. Meget sent på natten, måske. Ja, hvem ved. Det er i hvert fald fredag nat. Eller det er faktisk lørdag nu, fordi klokken er 2 om natten. Og der er stadig 48 online. Hvis vi lige prøver at skrive list, så kan I se, at der er 19 online i B. Og jeg tror, at det er fint. Men der er ikke nogen. Der er ikke rigtig nogen vagter på. Jeg ved ikke, om vi har nok iron til at lave iron gear. Men det vil måske være sikkert, hvis vi kunne. Jeg tror dog ikke, vi kan 18 iron. Vi kan lave lidt. Hvis vi starter med, lad mig lige se. Chestplate, det er nok det vigtigste. Og hvad kan vi så lave? Så har vi, hvis vi nu laver sko, så kan vi også lave iron helmet. Kan vi ikke det? Jo, så hvis vi laver den her. Nu kommer jeg til at tage det hele ud. Og så det der, og så der. Boom. Det er sådan, vi gør. Så smider vi lige det der ind. Vi kan altid lige hurtigt tage det der, og så smide ind i sådan en der. Og så tager vi. Det er alt andet end bukser, vi skal have. Så lad mig lige se. Det passer faktisk perfekt med det sæt, jeg har her. Boom. Og vi tager det her på. Okay, så er vi good to go. Nu skal vi over til det nye Black Market. Og jeg tror godt, jeg ved, hvor det er. Det er lidt længere væk, end hvor jeg bor, desværre. Men ja, vi skal lige være helt sikre på, der er ikke nogen vagter på. Nej, det er der ikke. Super. Hov. Sådan der. Så smutter vi ellers bare over til det nye Black Market. Og nu kan jeg se, der er kommet 3 mere online. Det er ikke så skide godt. Der kommer en løbende herovre, gør der ikke? Ja, der er en, der bor derinde. Okay. Oj, nu får jeg lidt next breaks. Det er ikke så godt. Men ja, nu kan jeg lige vise, hvor det er. I ved jo, jeg bor nede af den her sidevej, der er her. Den nye Black Market. Nu skal vi lige gå sammen med den her vagtbot her. Der er også en vagtbot her. Okay, den nye Black Market. Hvis jeg husker rigtigt. Oj, det tager vi ikke rigtigt, gør vi. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lægger sådan lige her. Han løber ret hurtigt, den her vagtbot. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal. Jeg er ret bange for ham der i Iron Gear. Det må jeg altså lige indrømme. Det må jeg sige, jeg er. Så hvis vi nu. Gemmer han sig derinde? Hvis vi nu løber hurtigt ind. Ja, det er lige herinde. Boom, vi er i hvert fald i sikkerhed nu. Så kan I se her, man kommer ind her. Ja, I så det nok. Ellers så må jeg lige gå tilbage i videoen. Men man kommer ned her, og så kan man altså hoppe herned. Og nu er der ingen vej tilbage. Så nu er vi hernede. Og så kan man sælge det her. Sell bread. Boom, så er det solgt. Vi er oppe på 390.000. Så det er meget godt. Man kan også købe, det skal vi dog ikke have. Man kan også sælge ink sack. Jeg ved ikke, om man kan det andet sted. Det kan man nok godt. Man kan også sælge seeds. Det kan man ikke det andet sted, ved jeg. Og så også sugarcane. Det tror jeg da ikke, man kan det andet sted. Jeg er ikke sikker. Men for at komme ud, skal man altså ned her.
Og så er der en labyrint. Jeg er ret sikker på, at at man kan... Lad mig lige se, om jeg kan finde ud. Ikke den her vej. Jo, jo. Easy. Heal. Okay, så der er lidt parkour her, som er ret nemt at klare. Det er bare lige ud af landevejen. Hør. Og så kan man løbe ned her. Okay, og så er der PvP efter det her. Så vi hopper lige hurtigt op her. Vi skal bare passe på, at vi ikke bliver fanget. Og... jeg håber ikke, der er nogen. Okay, det tror jeg ikke, der er. Men det er så her, hvor man så skal begynde at manøvre sig igennem alt det her cobweb, som er... jeg synes, det er sjovt... hvad kan man sige? Jeg synes, det er sjovt black market. Jeg synes, det er ret underholdende, det der med, at der er så mange forhindringer osv. Men det er ikke særlig praktisk. Men jeg tænkte bare lige, at jeg ville vise det til jer, som ikke rigtig kendte det her i B. Så ja. Det tænkte jeg lige, jeg ville prøve. Og så, hvad hedder det, så kommer man ud herover. Så kommer man ud her, hvor Bob Marley er. Ude i træfarmen. Så det er det andet black market, som vi nu har vist. Og som sagt, så er klokken 2 om natten. Og jeg vil lige være helt sikker på. Ja, der er ikke nogen. Okay. Som sagt, så er klokken 2 om natten, og jeg skal tage i seng, så vi hopper i seng, og så i morgen tidlig, så kigger vi lige på på en masse ting, faktisk. Fordi at, der skulle jeg meget gerne have fået lidt mere brød, og så kan vi måske løbe over og sælge det, og vi kan måske slagte nogle mennesker, og jeg ved ikke hvad. Det må vi se på i morgen tidlig. Godnat. Godmorgen. Eller faktisk ikke engang godmorgen. Fordi klokken er mange endnu en gang. Jeg er lige kommet hjem fra skole, og ja. Jeg logger ind på serveren. Og så tænker jeg, at vi skal optage lidt. Jeg har skaffet lidt brød siden i går, som I kan se her. Og der er faktisk også lige nok til, at vi kan høste igen. Jeg kom til at høste en her lige før, da jeg skulle prøve at lave den her vilde intro, som ikke rigtig er så vild igen, men ja, ja ja. Den her vilde intro til det her klip her, så jeg kom til lige at smadre en blok, men det er jo lige meget, for vi har jo to lag. så ja. Men jeg tænker, at inden vi stopper det her, eller den her video her, så synes jeg, at vi skal gå over til Black Market også og nå at sælge alt det her, som vi får samlet i dag. Og så tænker jeg, at... Det ved jeg faktisk ikke. Nej, vi skal ikke helt vejen ned. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal over og sælge det i aften. Så det skal vi have gjort. Lidt senere, her ved 11-tiden om aftenen. Og så må vi se, hvor meget brød vi har. Jeg har i hvert fald fået tjent en del siden sidst. Jeg har livestreamet herinde fra, hvor jeg har tjent lidt. Og jeg har også fået nogle Blaze Rods. Jeg har fået ham her Falco ind. Han er med fra min stream. Det kan være, at han også kigger med. Jeg ved, at han også kigger med på YouTube. Men i hvert fald, han har fået afleveret nogle cigaretter. Så vi mangler kun 6 cigaretter. Og det er rigtig, rigtig godt. Så jeg tænker, at vi skal prøve at løbe over og hente nogle cigaretter. Spørgsmålet er, om vi kan få lov til det. Fordi jeg ved, at der er mange, som løber rundt derovre. Så det er meget, meget farligt faktisk. Men nu må vi se. Så jeg tør ikke at tage den der med. En pickaxe, det kan være lidt lige meget. 10 kylling, ja, det er også lidt lige meget. Et ironsværd, det er også lige meget. Det her, det er måske lidt risky, men det er lige meget. Lad os prøve at løbe over til kafeteriet, hvor man kan få de her blaze rods her. Og så skal jeg prøve at vise jer det. Og så må vi se, om vi dør, eller om vi overlever med den her blaze rod her. Man kan få en blaze rod en gang i timen. Så... Vi løber lige med ham her vagtbotten her. Super. Man kan få en gang. Vent, kommer jeg til at sige i timen? Det kan godt være, jeg gjorde det. Jeg mente en gang hver anden time. Løber han efter os? Nej. En gang hver anden time kan man tage den her blaze shot her. Og ja, jeg skal se, om vi kan få lov til at løbe derover nu. Men der plejer tit at være nogen, der holder vagt herinde. De plejer at stå heroppe på balkonen. Eller derinde. Men der er ikke nogen lige her. Lad os lige se, om vi kan komme forbi her. Okay, der er ikke nogen herinde.
Hvad gør den her pressure plate? Det ved jeg ikke. Okay, der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Så hvis vi nu skynder os lige at snuppe den. Hurtigt lige at tage den her blaze rod her. Og så skynder os tilbage uden at dø, heldig. Håber vi. Ikke vise den. Så går det bare galt. Og så skal vi ud. Jeg er ked af, at min hund gør lidt i baggrunden. Men sådan er det. Men vi fik den her blaze rod her, og vi kan tage en gang hver anden time, som jeg sagde. Og det vi så gør, det er, at vi løber over til ham her, Bob Marley her. Nu skal jeg lige prøve at vise det. Over i træfarmen, der kan man nemlig løbe over til ham. Der har jeg også været en del gange i mine videoer, så I må da vide, at han er herovre snart. Men han er i hvert fald lige her, så højreklikker man. Bum. Afleveret en cigaret mere. Kigger vi bande. Bum. 16 cigaret. Vent, hvad? Er der nogen, der har afleveret en cigaret, imens jeg var i gang med at recorde? Lad mig lige se her. Bande. Nej, det er ikke list, vel? Oh god, hvad? Nej, det er ikke det. Bande info. Medlemmer. Kan man se, hvem der er online fra ens bande? Prøv at se, det her det er dem, vi har med i banden. Jeg har Baki, han er med fra en stream. Falco, han er en guttermand, han er også mod på min stream. Så er det selvfølgelig mig, og jeg ved ikke, hvem de to andre de er. De må også være nogle seere eller noget. Men vi skal have sådan lige have lidt styr på alt det her med bandemedlemmerne, fordi det er begrænset, hvem der kan være med. Så jeg tænker, at vi skal have nogle venner med, nogle bekendte. Det er i hvert fald ikke alderen hver, jeg tager med. Så det skal jeg lige hurtigt have lavet lidt om på. Og måske have kigget nogen, fordi at der er måske nogen, der er utilfredse over, og de tænker måske, hey, hvorfor må han være med? Jeg har det lige så stort, sådan. Jeg er da mere aktiv i chatten, end han er, og så videre. Men det har simpelthen ikke noget med det at gøre. Det er egentlig bare fordi, at de skrev, mens jeg lavede den her bande her, og jeg vidste ikke rigtigt, man kunne det. Nej, nu dør vi. Au, nej. Øv. Øv. Rip. Og så var det lige ved den der bot, vagtbotten der. Nå, vi tager lige noget mad, og heldigvis så mistede vi ikke vores blaze rod. Der er en, der skriver, at jeg er hidet. Det er jo nice. Jeg elsker at være hidet. Nej, han rettede det. Nej. Ej, hvor er du god til at stave, var. Men ja, jeg er åbenbart hadet. Hadet. Nå, men det er da hyggeligt nok. Det kan jeg godt fornemme lidt. Når jeg logger ind på prison nogle gange, så er der folk, der står og vogter min dør her. Men sådan er det jo. Sådan er det jo. Men ja, de er nok bare lidt misundelige på alt det her. Alt det her fancy stof, jeg har hernede. Mad herover. De er bare misundelige på min fancy... hvorfor? Sådan der. Mit fancy loft. Så ja, det er selvfølgelig derfor. Det kan ikke være andre grunde. Der kan ikke være andre grunde til det. Lad os tage lidt tøj på. Lad os tage lidt lapis. Det der, det by the way, vagtmad, tror jeg. Jeg tror, det er vagtmad. Så ja, og jeg ved ikke hvorfor jeg gemte den der rå kylling, fordi jeg tror godt, man kan købe den over i spawn. Så det er måske ikke det smarteste at gemme sådan en. Men ja, jeg tænker, at vi venter til i aften med at med at løbe over og sælge alt det her brød her, for det er farligt lige nu, ved jeg. Så det venter vi lidt med til i aften, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå os i Black Market. Huhaha. Klokken er nu lidt over 11 om aftenen, og som I kan se her, så er der 33 online ude til højre. Så vi skal over og sælge det her brød, som vi har her. Jeg har også en masse pickaxes, så vi skal lige hurtigt over til spawn bagefter, hvis vi overlever. Hvilket jeg selvfølgelig håber, vi gør. Der er kun 32 online, så vi skulle meget gerne kunne komme over til Black Market uden at dø. Okay, der løber 2, der tonser derovre lige nu. Skal vi se, om vi kan... Vi ser, om de løber hele vejen derind, eller om de bluffer nogle steder. Det tror jeg ikke, de gør. Nej, de står dernede. Og de kom sikkert derover, så hvorfor skulle vi ikke kunne? Super. Okay, så vi sælger. Lækkert. Der var lige nogle penge i kassen. Vi vil op på 600.000. Nu er vi ikke.
Ah, lige næsten. Okay, så nu er der så nogen, der slås dernede. Det er jo nice. Men vi overlevede faktisk. Jeg smutter lige over til spawn, og så skal vi også lige over til ham her, Blaze-manden. Wow. Over til, til træningscenteret, som er der. Der er en, der løber rundt i Iron Gear dernede, så jeg. Det var ikke så skide godt. Øj, vi skulle lige til spawn og sælge lidt først. Klokken er også mange, så jeg skal til at smutte i seng. Men jeg vil lige hurtigt, nu at logge ind her, og så lige få solgt lidt. Jeg tror ikke, vi kommer op på de 600.000 i dag. Nej, ikke på det der i hvert fald. Det hjælper ikke det store, men det er i hvert fald hellere at sælge det, hvis man nu har chancen nu, end at... Hvad er der Diamond Sword, ham der? Shit, han tårer sig efter mig, gør han ikke? Jo, han gør. Hvor høj? Ja, 100p, han vil nakke mig. Oh god, jeg er bange. Måske skal vi vente med den her Blaze Rod. Så vi skal... Hej! Goddag med dig. Hvad så? Ja, de skulle også være så. Ikke så meget. Vi nakker dig ikke. Nej. Jeg kender dem ikke. Og jeg ved... Eller jo, jeg kender godt ham her, og han har... Han har prøvet ikke ham der. Øj. Rip. Flere bros. Det var bare lige en smiley. Ej, jeg troede lige, jeg fik det. Øv. Åh, skal vi være ked af det? Hvis han nu giver os et diamond sword. Det giver han ikke. That's close, bro. Nå, men vi smutter. Så må vi se, nakker de os? Tør de efter os? Nej, det gør de ikke engang. Jeg tør altså ikke at løbe ind og hente den Blaze Rod, så det må vi gøre på et andet tidspunkt, hvor de ikke er online. Men ja, jeg tror, at jeg vil runde episoden af, så jeg vil gerne sige tak, fordi at I kiggede med. Det har været hyggeligt. Er der en vagtbørn? Han er der. Øv. Men det har været hyggeligt at lave den her episode til jer. Hvis I godt kunne lide episoden, så må I meget gerne smide et like. Det vil gøre mig glad. Og så... Håber jeg bare, at vi ses i en anden episode. Jeg skal lige hurtigt over til min celler, være i sikkerhed, inden jeg logger ud. Sådan. Ja, vi ses du. Men tak fordi jeg kiggede med. Hej.